Godmorgen. Har du vågnet op med en stiv nakke, og du har brug for lige afslapning? Og lige meget hvor meget du hiver hagen, det hjælper ikke. Så det er en lille tricks, før du står op. Tag din pude væk, og begynd at dreje dit hoved langsomt. Og en til venstre, en til højre. Og derefter skal du dreje det som en klokke fra 12 til 6 og 6 til 12 tilbage. Og mærk efter dine øjne, næse og kæbe, hvordan de begynder at åbne sig. Hvis du får tinnitus fornemmelse, hvis du begynder at få lige en spændingshovedpine, skal du regulere bevægelserne til mindre grad end ekstra. Håber det hjælper. Lad os gå i gang. Jeg holder kameraet, så derfor det bliver lidt smule svært, men det er den bedste vinkel for at vise. I den her stilling prøver at åbne kæben, ganen, og så helt ned til struben. Derfor kan du godt høre, ligesom jeg har lige lavet, en brøde eller snukkende fornemmelse, der kommer igennem halsen. Nu prøver vi så fra en side, så man kan godt danne lidt blik over, hvordan overledes jeg udvider ganemusklerne. Der har vi det. Så tager vi den
pres så meget som muligt ned til madrassen, og så, jeg skal lige også nævne måske, madrassen skal være på gulvet, det skal ikke være på sengen, en tynd madras. Hold og træk vejret så meget som du kan gennem næse og munden, eller begge to samtidig. Det er ligegyldigt, men hold så lang tid som du kan. Start med de små sekunder, og så gå op så langt som du kan. Op til 2 minutter er godt, hvis du kan holde så langt, uden at blive igen stiv i nakken. Efter et stykke tid, og prøv det igen. Strække og mærke efter de blokeringer eller de smerte, der er i nakken. Og justere dem med at presse. Og kom tilbage. Og så prøver jeg med den anden side. Så starter man bare klokkevis. Drejer så meget som muligt. Så skal man selvfølgelig ikke have telefonen heroppe, fordi ellers de muskler, der ligger herover, de kan godt forhindre, at jeg laver den her øvelse så præcis som muligt. Så gør vi i gang. Tag rigtig langsomt. Pres. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Rækker helt bagud. Kig op og luk øjnene. Hive kæben, underkæben op, så ganemusken og under hagen får også udstrækning. Hvis du kan lave det her bevægelse, så gør det gerne. Og mærk lige spændingerne. Og kom tilbage til en lille tilstand. Hej hej.